Man starter med et A4-ark, og det bukker man på midten. Sådan. Så det sidder der. Sådan. Og så kører man ind i midten. Og der er det godt at have noget, der er sådan lidt hårdt. Man lige kan køre en gang med. Sådan. Så åbner man papiret igen. A4-arket. Okay. Og det kører man ind til midten. Fra den ene side, man tager ind til midten. Der kan man se, der passer det med top og bund. Sådan. Og det gør man også i den modsatte side. Man tager igen. Vipper, så man har den i spidsen. Nogle gange kan det godt være lidt svært. Sådan. Og så skal den gå ind til midten igen. Og der er det altså godt at have sådan en igen. Til at lave nogle gode lige kanter. Så tager man over fra den anden side og vipper ind. Ind til midten. Igen. Så en god lige igen. Det er godt at lave gode lige streger. Så tager man det andet. Det gik lidt bedre med den første. Men I ved jo, hvordan det går ud på. Og så ind til midten. Altså man tager selve papiret og vipper dem, som den kant man har lavet i midten. Så skulle den meget gerne passe op. Okay. Og så igen en god lige kant. Og så vipper man, så kan man se, så har man fået sådan ja. Ja. Så tager man og lægger den ned til siden. Som en vinge. Vingen, den vipper man ned til siden. Er det ikke rigtigt, Trine? Og så tager man den, man tager den anden vinge. Og så vipper man den også. Ja. Så har man lige pludselig fået et papirsfly. Det er en F16. Og der kan man altså også godt lige lave den lidt mere spændende, så man lige laver et lille vip på penge. Sådan der. Og det kan man også gøre på den anden selvfølgelig. Så den ikke flyver skævt. Så er den faktisk festklar.